Stort set alle videospil fortæller en eller anden form for historie. De kan være uhyre simple og minde om folkeeventyr med helte, der drager ud på farefuld færd for at redde prinsessen og det halve kongerige. Men de kan sandt for dyden også være meget komplekse og minde om en tv-serie på Netflix eller på HBO. Fælles for de her måder at fortælle historier på, det er, at de er interaktive, og at de i videospil bliver udmøntet i quests og i levels. Og det er det, det skal handle om her i dag. Mit navn det er Martin Hovland. Velkommen til episode 3 af Videospillets Virkemidler. De fleste kender nok Beretta-modellen, denne her gamle svenske model fra 1970'erne, der beskriver, hvordan man fortæller en knaldgod historie på blandt andet film. Den model den kommer vi til at lægge helt på hylden, når det handler om videospil. Spil er jo interaktive og styres af spilleren, og det betyder, at fortællingen her ikke er en fremadskridende, lineær størrelse. De styres ikke stramt af en instruktør eller en forfatter, der fortæller en historie til os. I stedet så opstår historien i en form for samarbejde mellem os spillere og så selve spillet, sådan så det føles som om vi er medforfattere og har indflydelse på historien. Denne fortællemetode har afgørende indflydelse på spillet. Hvor en roman typisk er inddelt i kapitler, og en film er inddelt i scener, så er langt de fleste spil inddelt i levels. Og et level er kendetegnet ved at være et område med en eller anden form for udfordring, som spilleren skal klare for at gå videre til næste level. Og hvert level bliver gradvist sværere og sværere, sådan så spilleren hele tiden må anstrenge sig lidt. Det betyder så, at når man gennemfører et level, så får man en følelse af stolthed og en følelse af sejrsrus over at have klaret det og over at gå videre. Det bliver sådan et lille følelsesmæssigt vendepunkt, der sender en godt videre i spillet. Mange spil bruger en meget skarp levelinddeling, inspireret af netop romaner og film. I New Super Mario Bros. Der er opdelingen i levels baseret på de geografiske områder, som vores hovedperson Super Mario rejser igennem. Og det gør han altså ved at løbe fra startpunktet til slutpunktet i hvert eneste level. Det understreger klart det her eventyrlige islet, som præger Super Mario-spilserien. Det handler ikke om den lille blikkenslagers indre rejse, om hans indre udvikling og om dybe karakterer. Skildringer. Har heller ikke plads til input fra for eksempel prinsesse Peach selv. Hvad nu, hvis hun rent faktisk indledte et forhold til sin kidnapper, denne her lede monsterøgle Bowser? Hvad vil der så ske? Sådan er Super Mario-spilserien slet ikke. Det hele er meget simpelt, det hele er meget traditionelt og børnevenligt. Og det tager alt sammen sit udgangspunkt i levelstrukturen. Oh yeah, Mario time! Nogle videospil har til gengæld en mere åben levelstruktur, hvor der er mulighed for at løbe mere frit rundt og udforske og være selvkørende. Det kan stadigvæk godt være, at man kun kan løbe rundt i et afgrænset område, men i stedet for bare at navigere sikkert igennem området sådan fra punkt A til punkt B, så får man i stedet en quest, som man skal klare for at gå videre i spillets fortælling. Og en quest, det kunne vi også kalde for en mission, et objective, hvad der nogle spil, der kalder det, eller på jævn dansk, en opgave. En opgave, som på den ene eller den anden måde kommunikeres til spilleren, og som spilleren så skal løse. Det er denne her kæde af quests, der så fortæller historien, og ligesom når man gennemfører et level, så oplever de fleste spillere også en form for sejrsrus og et lille vendepunkt, når man klarer en quest og kommer videre i spillet.
En hel del spil opererer med forskellige former for quests. Der er de obligatoriske quests, som udgør ryggraden i fortællingen, og som vi skal igennem for at få historien fortalt fra ende til anden. De obligatoriske quests. Mange spil byder dog også på valgfri quests. De vil typisk lokke spilleren til at udforske spilverdenen og blive klogere på baggrundshistorien. Eller også så kan de bruges til at opbygge hovedpersonens evner og hovedpersonens forhold til de andre karakterer. I et andet Nintendo-spil, The Legend of Zelda Breath of the Wild, der møder vi lige præcis sådan en åben spilverden og en åben quest-struktur. Spillet starter in medias res med, at hovedpersonen Link vågner op inde i en mystisk hule. Og igennem spillet, der skal vi hovedsageligt udforske spilverdens forskellige områder og bestige en slags signaltårne, som Link så skal tænde for. Og på den måde, så kommer Breath of the Wild primært til at handle om, at vi skal udforske det her sagnomspundne kongerige Hyrule, men ikke kun geografisk. For på sin rejse, så lærer Link også, hvad der er gået forud for spillet, og hvilken forbandelse han må bekæmpe for at redde prinsesse Zelda. Og samtidig med, at han afdækker kortet over Hyrule, så afdækker han faktisk også brudstykker af sin egen baggrundshistorie i form af en slags flashbacks, der kortlægger hans egen fortid og hans egen skæbne. På den måde, så fortæller Breath of the Wild altså en dybere og noget mere kompleks historie end New Super Mario Bros. Og det til trods for, at begge spil i udgangspunktet er eventyr om en lille helt, der skal redde prinsessen og det halve kongerige. Forskellen på de to spiloplevelser, den starter med fortællemetoden, med levelstrukturen og med brugen af quests. Kerneingrediensen i hvert eneste level og hver eneste quest, det er de udfordringer, som spilleren skal løse for at komme videre i spillet. Der må vi slet ikke tid til at snakke om i dybden her i denne her episode. De kræver deres egen episode, og den kommer senere i videospillets virkemidler. I første omgang så er jeg tilbage om cirka en uges tid med episode 4, hvor vi skal snakke om to vigtige principper for at fortælle historier, rigtig gode historier i videospil. Det er om en uges tid. Mit navn det er Martin Hovland, og husk at hvis du vil være endnu klogere på at analysere spil og blive klogere på dem i det hele taget, så er hele denne her serie, som du sidder og kigger nu, den er baseret på min bog, der slet og ret hedder Gameplay. Tak fordi du kiggede med her, og tak for i dag.